på holdet Aspire Bulls. Det kan godt passe. Det kan jeg faktisk ikke huske. Det passer. Ja. Han leger lidt. Leger lidt med en, men han ved også godt, at han skal passe på, fordi at sidst han legede lidt for meget med en i sådan en pistol-map der, der fik han jo lige en kugle i hovedet. Ja, det... Og jeg tænker, at han vil nok ikke være så glad.